Ja, Alexander. Ja. Og det bliver på dansk. Fordi Alexander Brusunov er balletdanser og solist ved den kongelige ballet. Og Alexander Brusunov er blevet det forfriskende kanadiske pust ved den kongelige ballet, siden han blev medlem af kompagniet i 2011. Han har danset helteroller, som for eksempel prinsen i Svanesøen og Mercutio i Romeo og Julia. Og han har danset den vilde, hvide rabbit i Alice. Han har en stærk teknik og en tydelig tæft for mimik. Og for at glide ind i den tradition af handlingsballetter, som er kernen i den kongelige ballets repertoire. Tillykke. Congratulations. Så får du den der.